Jeg skriver til hendes opslag, hvor hun fryder sig over, at politiet render rundt og smadrer folks ejendom ude på staden. Jeg skriver til hende, kan du huske, hvad der skete med Joe Cox? Hun blev skudt, fordi hun har været svin mod andre. Tryk, avner, modtryk. Pas på dig selv, lille dame. For jeg har ikke tænkt mig at hjælpe, hvis jeg ser dig blive overfaldet en skøn dag. Hvad mener du med det så, Torben? At jeg ikke vil hjælpe hende, hvis jeg ser, at han bliver overfaldet. Hvorfor skulle hun blive overfaldet og skudt? Hvorfor skulle hun ikke blive overfaldet og skudt? Måske ikke lige skudt lige frem, men altså tryk, avler, modtryk. Hvis du pisser nedad rigtig meget, så til sidst så er der nogen, der pisser opad. Og sådan er det bare med politikerne. De kan ikke finde ud af at sætte en stopper for sig selv. Det har selv bare med alt deres tyranni. Så hvis Maja Mercado og andre politikere, som du er enig med, bliver overfaldet, så er de selv ud om det? Jeg vil i hvert fald sige sådan, at hvis Maja Mercado så mig blive overfaldet, vil hun så gribe ind? Vil Maja Mercado være selv ud om det, hvis hun bliver overfaldet? Ja, det kan man mene. Torben, hun sidder og har barsel derhjemme, yes, og ammer sit barn og ser så billeder af Christiania, der bliver ryddet. Ja. Og hun går meget imod hash og fryder sig derfor. Ja. Og for det, der synes du, at der vil vold være passende over for hende. Skulle vi ikke lige starte med at lade være med at gøre hende til det der kæmpe offer med alt det der hykleri? Men er der noget af det, jeg har sagt, der er forkert? Nej, det er der ikke. Og for den bemærkning, så fortjener hun at blive overfaldet? Jeg siger ikke, hun fortjener at blive overfaldet. Jeg siger bare, at jeg har ikke nogen sympati med hende. Og hvis hun skulle blive overfaldet, jeg vil ikke gribe ind. Hun vil ikke selv gribe ind, hvis jeg bliver overfaldet af to betjente ude på staden, okay, fordi jeg har en klump has. Okay. Hun vil måske bare stå og sige, I love it.